Så er vi ved at være nået så langt, at vi skal have de sidste ting ind i lafbænken og have dem samlet. Kittet det er allerede delvis samlet fra i går, og så har det ligget i lafbænken. Det må ligge i lafbænken i op til 24 timer, og derfor passer det med, at man kan gøre det klar dagen før, og så bare lave det sidste her om morgenen. Reagenserne de bliver sat på i forhold til farvekoderne, som der er her. Så er kittet færdigt nu. Og så er jeg klar til at kunne sætte det ind i min synteseboks. Så nu vil jeg tage det med over på den anden side.